Så tager vi lige grafikkortet. På den her computer, der sidder der sådan en lille dims, som vi lige tager her. Se, den sad her. Så sidder der en lille blå dims hernede, som vi også lige trykker på. Og så tager man ellers bare grafikkortet op. Så grafikkortet ude. Man behøver ikke være så forsigtig, men en god ting er ikke at røre for meget ved de her hernede, for det er dem, der ligesom connecter det hele. Så den ligger vi fra os. Det var grafikkortet. Det sidder hernede i det her slot her. Så skal vi have grafikkortet igen. Det skal så bare ned her. Lige få det sådan, det line up. Lige få det sådan, det line up, som I kan se her. Så sidder det lige der, hvor det skal sidde. Og så presser jeg ellers bare ned. Boom. Så er der installeret et nyt grafikkort. Nyt grafikkort til alle. Pengene sætter vi lige. Husk, at vi lige sætter den her på. Sådan det hele line up. De her, de skal ned i de her spor her. Boom. Boom. Så er den sat på.